restaurant på Ture, så er det en meget god idé at få noget at spise også. Og det er der blandt andet mange, der er mange restauranter. Der er mange turister, der besøger de her restauranter herhen af, fordi det er måske ikke. Og på Hotel Atlan, der har Michael Jackson været. Ja, hotel herinde, som I kan se herinde, et meget kendt hotel i Berlin. Hvis der er seværdigheder store seværdigheder, f.eks. fodboldkampe, hvor fodboldstjerner kommer og spiller, så det er nok det her hotel, de nok foretrækker at komme ind på. Meget kendt hotel, men også dyrt. Det ser meget dyrt ud. Fodboldstjerner. Tredje sal, det var blandt andet lige derhen. Det var blandt andet der har Michael Jackson holdt en baby-blå. Michael Jackson holdt sin egen baby-blå. Nej, det skal være sjovt. Nej. Jeg kan sådan noget. Ja, hej. Vi står ude for en drengegruppe Ture, som er grænsen mellem Øst- og Vestberlin, eller indgangen, kan man godt sige. Kigger dernede af, så har vi Østberlin, og den der vej har vi Vestberlin. Og på toppen har vi 4 heste. Ja. Som man kan se. Drengegruppe Ture, det er meget kendt for Berlin. Blandt andet også her, man fejrede murens fald. Det er meget stor begivenhed for Tyskland i hvert fald. Tyskland er bare generelt så meget. Det er faktisk verdenskendt. Vi står nu foran Berlin. Det højeste bygning. Og den er 368 meter højt. Meter højt, ja. Ja. Der er cirka 200 meter op til stranden. Det ligger sådan en restaurant. Det starter med at gå en bar, og så er der restaurant længere over. Ja. Man kan købe sig til at komme op og få en udsigt over.